Hej folk, i dag så vil jeg få fat i noget mere træ. Og så tror jeg også, jeg vil mine det i dag. Så jeg kan få en større kiste, og så ja. Det går lidt langsomt, fordi at det er meget svært at finde ressourcer. Ja. Og så har jeg fået lavet de her systemer. Den har så ikke fået det til siden sidste afsnit. Har jeg ikke økse med. Og det har jeg ikke. Det var da dumt. Okay. Ja, jeg har min bue. Godt. En økse. Nå ja, vi har pind på os. Opstil. Sådan der. Godt. Så skal vi her, og så skal vi have fat i nogle træ. Og jeg tror vi går over og hugger lidt i skoven. Hugger lidt i skoven. Hvorfor gentager jeg mig selv? Nå ja, det er jeg er lidt fiks. Skal vi lige hurtigt få fat derinde, der kommer noget. Det kommer op, skal vi fat de sidste to. Shit, jeg fik et chok. Og i dag så vil jeg også udgive en begge mine episoder, sidste episode. Ja. Og så skal jeg bare nå at komme ind. Ja. Så. Godt. Så har vi noget træ. Det skal vi så have lavet om det. Så vi kan få en chest med. Så vi kan komme ned og mine lidt mere. Ja, så har vi det skin der. Så. Ja, og det putter vi vist, fordeler vi sådan. Så har vi lige det her fra sidste episode, hvor vi lige smeltede lidt, ja, lidt grøn farve, kaktus, skal det se, og jeg har ingen stået det, derfor jeg gjorde det. Så jeg kunne farve dem. Nej, det kan man ikke gøre før. Jeg ved om man kan farve dem her. Nej, det kan man ikke. Nå, men i det mindste får jeg noget rustning. Sådan der. Lidt mere rustning. Ja. Og så smider vi lige lidt mere ting i den her, fordi at ja, vi kunne ikke have så meget. Ja. På grund af at ja, vi havde en lille chest. Ja. Men så skal vi i hvert fald lige få det hele ind. Jeg tror lige vi tager det der ben. Nej, vi skal bare mine. Og jeg har en. Nej, jeg har. Har jeg lagt min hak ind. Den siger jeg ikke har mere ud af det. Så gør jeg ikke mere. Sådan der. Godt, så skal jeg også lige have min hakke. Ja, der. Skal vi have lavet en ekstra hakke. Nå, vi skal lige prøve. Nå ja, vi har pinde. Så lige tager lige det der, og så det der. Og vi må lige nøjes med det her indtil ja, vi får noget bedre. Fordi det er sådan lidt svært at få fat i noget, hvis vi ikke kan få nogle materialer. Og det skal vi så bruge den her episode på. Og for dem der ikke kender det, det her så er mit vandsystem med
som jeg får til min høg til at suppe frø til. Så den her, der kommer en slime ind. Nå, der er meget mørkt i tunnelen. Det går der på den. Hvad er der det? Det tænker jeg lidt over. Det kunne jo være, der ikke var særlig mørkt. Nej, det er der ikke. Jeg har et stykke fakler, og der er jo vand over det. Så. Nå, skal jeg lige tjekke, om jeg har fundet noget. Nej, det ender ikke her. Det ender ikke her. Nå. Herovre. Som I så skal lige have lavet op. Okay. Så har vi fået min kylling her. Det var da bare irriterende. Og vi har ingen snor. Og det er godt. Okay, men det er godt. Okay, godt. Ja. Jeg er lidt irriteret over dig, din lille frække kylling. At du har taget den her irriterende vej. Og det er faktisk mega irriteret. Okay. Sådan der. Så skal vi sådan der. Så få det den vej. Så lige godt. Ja. Så skal vi lige skubbe dig. Hvis jeg kan det. Det går ikke irriterende, din lille frække kylling. Nej, jeg skal bruge den her. Kom så. Ja, det var godt, kylling. Du er meget fræk. Du er. Jeg skal bare lige vide. Kom nu. Jeg fik det næsten op. Yes. Så skal jeg så. Ja, kom så. Deroppe. Ja. Ja! Det er flot! Lille kylling. Det er flot. Kom så. Kom så. Den her vej. Har jeg ikke noget, den godt kan lide. Kom her, lille kylling. Kyllerulle. Kyllerulle. Ja, det er nok. Ja. Det er flot, lille kyllerulle. Godt, kyllerulle. Det var rigtig flot. Lille kyllerulle. Kyllerulle. Nå, vi nåede næsten ikke at få mine noget, fordi det der lille frække krøllelyl. Nu har jeg glemt, hvordan man siger det. Rulle. Sådan der. Det er sådan, man siger det. Du er meget fræk, kylling. Meget fræk. Men du kom på din plads. Og det er vi alle sammen glade for. Håber jeg. Jeg er lidt irriteret over, at du skulle være så fræk. Og gør det. Ja. Godt. Men hvis vi skal nå at få mine noget, så skal vi nok lige gøre det. Og så i næste episode, der kommer vi til at mine en del. Men jeg håber, ja. Vi skal til at lukke den nu, fordi jeg har ikke købt Bandicam endnu, for jeg kan kun optage i 10 minutter. Men jeg prøver lige at få så meget ud af det som muligt lige nu. Altså prøve at udnytte det. Altså, fordi jeg køber lige, jeg får fraps. Det bliver fraps, jeg får. Ja. Okay, kom så. Lige det sidste. Okay, så skal jeg lige nå at komme op, inden tiden er gået. Det vil være skønt, hvis jeg lige nåede det. Nå, men hvis I vil gerne se flere videoer end den her, så like videoen. Og husk at admin bare, og